Ved I her, så går den i sort. Så bevæger jeg lige rundt med musen her lidt. Fryser den, går den i sort. Så skal jeg lige bevæge musen lidt. Bevæger lige musen lidt. Så bevæger jeg musen, så fryser den, går den i sort. Og så lader jeg den om til dual view. Og så ser jeg skærmen nummer 2 sådan her ud. Og så hvis jeg nu tager musen og kører over, så kommer den derop. Og så kan jeg sådan set bevæge den rundt frit, uden at der bliver nogen afbrydelse overhovedet. Den fryser ikke, eller bliver til sort skærm. Og så går vi tilbage her til den anden skærm. Så begynder den at reagere igen. Så bliver den sort. Kan jeg så bevæge den lidt igen. Så fryser den lige med et øjeblik. Fryser den, og så bliver den sort.